Hvad bilder jeg ind? Hvad fanden er meningen at sende en sms? Ja, Kias mange laveste land. Kan jeg så snart få renset det sår? Tror I, at det går væk? At der kommer forbedringer, hvis vi bare gør vores arbejde? Samfundet er blevet illegitimt. Hvad er det her? Jeg er rask. I lavede en fejl. Nogle gange kan det ikke betale sig at indhente en second opinion.